Sea, beaches, sand dunes. Picturesque harbour towns, bright houses. The Danish island of Bornholm has always been a popular holiday destination for the whole family. Whilst the northern coastline of Bornholm is ragged and rocky, the southern shores are calm and perfect for any beach lover. Fishing has dominated island life for centuries, and the local speciality has long been the Bornholmer, yellow golden smoked herring. Jesper Lauversen is not just a fisherman, but also a smoke master. Så kunne jeg have overvejet simpelthen at have det som helårserhverv. With his wife Christina and their 2 children, Jesper lives in a fishing village right by the sea. De åbne vidder, der er, når man kigger ud over havet, det gør et eller andet i en, tror jeg. It's a mild, late summer's morning at the end of September. Perfect conditions for fishing. Jesper Lauversen is in his element. Jagtinstinkter ligger nok dybt i mig. Jeg jager både på land og oven på vand og under vand. Det elsker jeg. Fishing by itself is no longer a sustainable livelihood on Bornholm. Over the summer, Jesper smokes fish for the holidaymakers. Sæsonen starter for alvor her i september, ja. Nu skal vi lige finde ud af, hvor de går henne. Det kan godt tage en uges tid for at ramme fisken, som man siger. The little fishing village Østersømarken is on the southern side of the island and is where the family has its smokehouse. Jesper's father, Jack, is getting ready to open the shop. Ja, det er en dejlig speciel dag, for så er min sæson forbi. Ellers så venter de nok til at lukke op alligevel, for de kan ikke gå nogen andre steder hen. It was Jack who 20 years ago made the decision to buy the smokehouse without ever having smoked a fish. But he turned out to be a talented salesman. Selvfølgelig smør på brødet. Smør på brødet, ikke? Og så hovedet og halen af selen, så lukker du selen op. Ja. Fjerner benene. Ja. Får vi det ikke det rigtige, jo? Så lukker vi den op, ikke? Ja. Sådan, væk, så er det gratis, ikke? Forsigtigt her. Væk. Tumvejlakke, ja. Mange tak. Startede som med ejerhøjeriet, og efter Jesper har overtaget det, så er jeg jo blevet degraderet til opvasker. Og musiker uden løn. Det har jeg det fint med, det er okay med mig. Ja. In a little hiding place, Jack's wife Kisa stores her old fish recipes, some of which are over 100 years old. They're what the family's success is founded upon. With her daughter-in-law, Christina prepares fresh salad every morning. This morning, they're adding ketchup, sugar, vinegar and chopped onions to the smoked herring. Ja, det skal vi så lige smage. Folk ændrer åbenbart smag, fordi her på det sidste, der har det ikke været den store succes. Men nu prøver vi igen. Vi kan generelt godt mærke, at vi ikke sælger så mange sit, som vi gjorde før, ikke? Jo, det er mere laks og makrel. Her old and treasured recipes are the cornerstones of her inspiration in the kitchen. Jeg er inddraget i dem. Kisser snakker ikke om den. Hun kommer herned, og så laver hun dem, og så får vi lov at blive inddraget. Kisser har altid mange sjove, gode nye idéer. Så hun udvikler hele tiden.
Jesper no longer uses nets, but hooks on a mobile device that can be moved around the boat. Unique, the trained mechanic has some rather unorthodox techniques as far as the other fishermen are concerned. Der ryster de også på hovedet af mig hernede. Fordi normalt så fisker man kun med en eller anden, der er de lidt konservative. Jeg lyder kun på mig selv. Jeg mener, at tingene skal prøves af. Altså, alt kan lade sig gøre, så det modsatte er bevist i min verden. Whilst the autopilot steers towards home, Jesper is dealing with today's modest catch. Bornholm lies in the middle of the Baltic Sea and enjoys a mild, almost Mediterranean climate. Summer lasts until deep into autumn. The beach is only a few steps from the smokehouse. Christina and her daughter are gathering rose hips in the dunes, the fruits of the wild rose bushes. Prøv at se, Alma, prøv at se, når de er så bløde her, så kan du ikke bruge dem. Så kan vi ikke bruge dem. De må ikke være så bløde, vel? Jeg kommer til at glemme lidt af det. Der er mange her, Mille. Det var godt, jeg fandt dem. Kan du se, det er de der kerner, Magnus han siger, at der er klø. Men de klør ikke, Magnus. Eller Alma, det gør de ikke. Hvad? Der er svaner, der flyver. Det er måger, skat. Mange hyggen. Kan du nå dem? Ew. Christina was born on the island and grew up in this small village right by the sea. Ja, børnene er rigtig meget hernede. Altså, Magnus han sagde faktisk en gang, skal vi gå ned på min strand? Jeg tror, de opfatter det som sådan en forlængelse af vores egen have. At vi har strand, og vi har vand og det hele i baghaven. In peak season, from May to September, Jesper can spend up to 19 hours a day in the smokehouse. The income has to last over the whole year. Selvfølgelig første gang jeg skar laks, der var det meget, meget svært, og det så ikke særlig pænt ud. Fileterne var bulede, og der var ben i, og jeg skar mig i fingrene. Man er nødt til at træne, man er nødt til at have prøvet det mange gange, så at man kan skære laks på den måde her. Dill, pepper or paprika? Jesper has made sure he's checked the weather forecast. Men krydderierne veksler også efter vejret. Hvis det er meget koldt og regnvejr og kedeligt vejr, så er det stærke krydderier. Hvis det er fint vejr og solskin og sådan noget, så er det uden krydderier eller en mild som dill og paprika. Vejrudsigten har også noget at sige af hvilke krydderier der bliver købt. Time for the oven to be turned on. Just a little at first, so the fish loses its moisture. It's said that smoking herrings originated in Bornholm to preserve the fish. From here, the tradition spread to other regions. The terrace of the smokehouse is still popular in late summer. Inside, preparations are underway for the annual end-of-season festivities. The sound system is being checked, and Christina is trying to find places for the 150 guests. Men kunne vi ikke få flere siddepladser, hvis der for eksempel var en bænk til langbordet? Kunne man så ikke bænke flere? Nej, hvis I flytter barn herhen, så skal I også have det her bord væk. Ellers så kan folk ikke komme til barn. Nej, kun det her, Brita. Hvad så det hyttefaget? Hvem var det? Det er ham der. Staren. Fish and salad is on offer over the whole summer. Tomorrow, there'll also be something for the meat lovers. Vi har heller aldrig booket så mange, som vi har booket det i dag. Så... Men ellers er der masser af pomfritter. Ej, vi håber selvfølgelig, at der gris nok. Der mangler nogen ude ved skranken.
Ja. The fish is dry and ready to be smoked. The closely piled alderwood spices the smoke, and the flames need to remain nice and low. Nu når der er kommet røg på, og det er begyndt at brænde, som det gør nu, så kan jeg ikke gå nogen steder. Jeg kan ikke gå på toilettet, jeg kan ikke ordne fisk eller noget som helst. Jeg er nødt til at være her den næste time for at styre på ilden. Det er sket for mig 2 gange på de 15 år, jeg har arbejdet med det, hvor det eksploderede, altså hvor det brændte, hvor man kan starte helt forfra, hvor al fisken er ødelagt. Altså sildene de flækker, og laksene de bliver sorte, og så er det helt fra starten. Så kan du starte forfra. Så kan du tage det videre ud. Skyld fingrene, ikke? Jo. Rosehip seeds irritate the skin, so every last one needs to be removed. Er det svært, synes du? Det er ret tidskrævende. Men det er også meget hyggeligt. The rosehips will make a savory filling for muffins. Bagefter så skal vi ind og skylle alt det, vi har. Christina adds some apples and lemon rind to the rosehips. Now a little lemon juice and lots of sugar, and the mixture is cooked into a marmalade. Jesper needs to extinguish the higher-reaching flames again and again. The process lasts 3 to 4 hours. Ja, altså jeg kunne lave den samme rygning i en helt moderne ovn på 2 timer, 3 timer måske, hvor jeg kun skal putte fisken ind og ikke gøre mere. Tryk på nogle knapper, og så bipper den efter 3 timer, og så kan jeg tage fisken ud. Men jeg vil slet ikke få det samme produkt, slet ikke få den samme smag, og så det vil aldrig ske. Altså, så længe jeg har med det at gøre, så vil det aldrig ske, at der kommer elektronisk ovn ind her. Godmorgen, far. Godmorgen, Magnussen. Og så godt? Ja. Skal vi se verdens ved? Okay. 10-year-old Magnus often helps his dad at work. Maybe he'll take over the smokehouse one day. De er fine, hva'? Og gyldne. Ja. The salmon is ready first. Sådan, ja. Og så op. Jeg tror, Nej, vi tager den her, så Kisser lige kan tage noget af det. Ja, tænker jeg nemlig også. Christina has made a dough from whole wheat and almond flour. The marmalade is ready too. Den smager godt. Er du klar? Så skal der puttes marmelade i. Det dufter af jordbær. Synes du, det dufter af jordbærmarmelade? Nej, jeg synes, det har en lidt speciel duft. Synes du ikke det? Kan du dufte? Det dufter lidt specielt. Det dufter meget af hyben. Stif. Okay, nu Kan du presse den ned i? Og så den næste. Må jeg så lige låne den, skal? Så! Skal du putte den i ovnen? It takes about 20 minutes for the muffins to become golden. Og så planen er, at når hun bliver lidt ældre, så kan jeg slippe fra bag, og så kan jeg den tage over. Så kan jeg nøjes med at spise det, ikke? Og det er ikke en god idé? Ja, det er planen. Magnus is bringing his grandfather some herring, this time salted, not smoked. He and his little sister Alma are the only children in the village, and so become part of the adults' routine a little quicker. Tak, far. Hej, Magnus. Her er din sild. Det er godt. Jeg er god til at skære løg. Ja. Nu er der ild på. Jeg er bedre se, når jeg er den her på her. Jesper usually makes fried salt herring outside, on his mobile stove.
Og det stinker af helvede til 14 dage, hvis jeg laver det inde i huset. Ja, Kisse, hun siger... Jeg kan simpelthen ikke se at få ud af huset der, når jeg starter saltstæksild. Og Kisse, hun siger også, ja, hun kan ikke lide, at du laver saltstæksild inde i huset. Nej. For hun synes, det lugter så Og det forfærdeligt. er samme nede på røgeriet. I starten, der lavede vi det nede i køkkenet, og der er hørn med saltstæksild, så fandme i 2 uger eller et eller andet, før det er væk, altså. Det er derfor, jeg Og går ind. så får jeg lidt frisk luft også, jo. Magnus coats the herring fillets in rye flour. The herrings have been in brine for a month and then soaked in water for 12 hours. Ej, så åbnede silden så. Ja, vi skal holde på den, for ellers lukker de sig op, når de lige bliver varme på den ene side der. Stakkels gigolo, dumme gigolo, i din latter frie tøjler, selvom hjertet gør ondt. At the end of season party tomorrow, Jack and Magnus will be performing together. Jack plays the banjo and Magnus the washboard. Gang med spillet, så havde jeg rytmen lige med det samme. Ja, og hvis du fortsætter med at udvikle dig med det der, så om 3 år, så køber jeg et trommesæt til dig, og så betaler jeg for, at du kommer på musikskolen og lærer at spille ordentligt fra starten af. Jeg kan ikke lide trommer. Nej, men jeg tror, du vil være god til det. Det kan ikke nøjes med et vaskebræt. Det duer kraftedeme ikke. Det får du ikke nogen job nogen steder på. Du skal have trommesæt. Banjo. Nej, Jeg vil arve din banjo. ja, det kan du godt. The traditional meal for Bornholm holidays is ready. The herring is served on rye bread with beetroot onions and homemade mustard. Er du klar til i aften? Ja. Godt. Jesper, whose 7-month break from being a smoke master is about to begin, has a special plan for the evening: spearfishing. Under havet, kan man sige. Spændende. Utroligt spændende. Og der kommer en masse dyr frem om natten under havbunden, som man ikke ser om dagen. Så klipperne er skarpe, så knive under vandet, ja, kan det være. Man kan lidt godt miste orienteringen. Så. Spearfishing requires patience. It doesn't always happen as quickly as today. Ja, men det er ikke så meget hurtighed, det er mere præcision, fordi det er utroligt svært, når du ligger i overfladen, og vandet gynger, og strømmen løber frem og tilbage. Og de er hurtige som en raket. Det mislykkes mange gange. The signpost that takes the holidaymakers to the smokehouse is being packed away. It's the end of the season. Den her side, lige ned. Tomorrow, the family will be able to relax and quiet time on the island begins. From October till April, the locals have the island all to themselves. Det er altid sjovt at have afslutningsfesten, hvor vi slutter af med musikken, og mange af vores venner kommer. Og det er en sjov dag, og der kommer mange venner og bekendte og siger farvel på en rigtig god måde. Så vi har det her røgeri om sommeren, og det fylder hele vores liv om sommeren. Ja. Vi kan ikke lave noget andet. Man kan ikke planlægge noget andet. Nej. Altså, hvis Christina og børnene ikke boede sammen med mig på røgeriet, havde de boet et andet sted, så havde det aldrig kunne fungere. Nej. Så havde vi heller ikke set hinanden, og de havde heller ikke fået lov at være en del af det på den måde. Den føles ikke. Nu har jeg ikke set regningen, så. Den ser større ud. Men der er en lap her, der falder af inden middag, du. Den strammer op. Den plejer at stramme op. Og det er det samme igen, når vi griller gris, jo, så bruger vi det samme træ, for det der ikke må være harpiks i træet. Det er meget, meget vigtigt. Vi er nødt til at regne det hele om fra starten af. Hende her, der startede på 11, så var de 14, så var de 12, så nu... Hvad er det så nu?
Nu er de 12. Okay. Og Stam, som sagt, han skal ind, hvis han kan komme med. Jesper has turned the smoking oven on one more time, but this time not for fish. The creator of recipes is trying something new once again. Smoked salt. The salt is supposed to take on a smoky note from the oven. This is a trial run. Hvor lang tid har du givet den? 31 timer, den er. Så det er en meget fin konsistens. Så. Smagen er helt som den skal være. The salt can't be too sticky or too dry. Det er altid været sjovere med til at prøve noget nyt. Det er altid frisk på. Men indimellem har jeg også måtte sige, nu må det være nok for. Vi kan ikke blive ved. Det er ikke alting, der går lige godt, men vi prøver os frem. Det er til at få grå hår i hovedet af, når hun kommer midt i højsæsonen, og vi har fuld fart på, og forretningen kører. Og nu skal der købes nogle specielle glas hjem fra Tyskland, og nogle etiketter fra Polen, og tørrer nogle krydderier ned, og siger, ja, men kan vi ikke vente? Nej, det skal være nu. Men det plejer at fungere, og det plejer at være sjovere. Smoked salt is particularly good for vegetarian dishes. Mixed with rosehip, it's even healthy. Det kan godt bruge. Granddaughter Alma also gets to help out. Super. Så bliver det op i den store. Kisa mashed the rosehip after picking it and then let it dry in the oven for 2 days. Ground to a powder, it's now being mixed with the smoked salt. Jeg vil lige mixe det en gang. Jeg kan næsten ikke få noget, der er så mættet med C-vitamin som havtorn. Så hvorfor ikke prøve det? Vi skal forny os. Så må man jo hele tiden udvikle sig og så sige, det var det nu, tog det den tid, så var det godt, nu skal du videre. Så det er en kæmpe udfordring. Bare følge med tiden og finde på, hvad der rører sig lige nu. Ikke? Altså jeg kan også se, hvis det ikke sælger i disken, så må jeg jo tage det ud, selvom det godt kan gøre ondt, fordi det var min egen opfindelse. Ikke? The more guests, the more work. Something Jack and Jesper know how to handle. Så må Lise rydde af og vaske op. Det har jeg sagt til hende. Og barn. Det har jeg sagt til hende. Hun skal rydde af og vaske op, og når der... Ja. Og hvis det brænder på, så skal hun hjælpe til ind i baren også. Ja. It's not just the end of the season for the holidaymakers, but also for the locals. Vi bor jo på en lille ø, og vi har jo været her hele vores liv, så vi kender rigtig mange mennesker og rigtig mange venner. Ja. Finally, the roast is ready, with a perfect crust. Det var godt jo, fordi der er mange mennesker, der venter på den svær der. Så det var heldigt, at den ikke røg eller noget, så det gik som planlagt. Today, Jesper is not just fisherman, smokemaster and entrepreneur, he's also grillmaster. Jack has had an accident in the kitchen. It's not certain whether or not he'll be able to play the banjo for the performance with Magnus later on. Alt er væk herfra. Så der kommer en sygeplejerske og laver en mindre forbinding, så jeg kan spille i aften. It's the last evening of the year where all hands have to be on deck working together. Vi har set frem til den dag her hele sommeren. Det er ligesom det, man arbejder efter. At få sat punktummet og holde chattegildet her. Det er en lækker fornemmelse. Det er helt fantastisk. Men vi er kede af, at det er sidste gang. Ja. Det er vi kede af. Nej, Magnus, der var lige ved at trille en tår lige før. Hold nu kæft til. Nej, Freja. Jeg håber, det går. Jack is determined to go on stage this last time. After all, following this finale, his finger will have 7 months to recover.